Hvor er lige over? I år. Der er ikke engang, der bliver lige over. Så er noget gød. Abba, så er noget. Abba, så er noget. Abba, så er noget. Hvad siger du? Jamen, jeg lader. Iman! Hey! Iman in the video! Yeah! Jamen, Iman! Pakai topi, pakai topi! Topi tak mau pakai! Aduh, bisingnya ini budak! Ya. Ah, seluar dah nak londeh ha. Seluar dah nak londeh.